Hey alle sammen, det er længe siden jeg har lavet en YouTube-video, men Simba-prisen er her, det er ligesom Alla Guldtuben. Lad os bare gå direkte ind til se hvem jeg stemmer på. Og lige inden jeg begynder at stemme, så husk at skrive ned i kommentarfeltet, hvem du egentlig stemmer på, og om I er enige eller uenige med dem, jeg har stemt på. Nyd video. Okay, årets virale hit. Prisen til årets virale hit går til den content creator, er spurgt. Vi ved hvad det betyder, årets virale hit. Er det Jax, det er Frommer Joe, eller det er Mia Isaksen, Kasper Drømme, Amanda og Christian med avlerbeskeder, Kasper Drømme med Lad os se hvad det kan, Pilus TV-køkken, POV When Everything Reminds You of Her. Jeg tror jeg har set noget af det, og så selvfølgelig Jack Style med Sabaton. Whack. Sabaton. Det er sgu lidt kedeligt. En viral hit. Så ved jeg sgu ikke. Det er jo ikke dansk, altså jeg tror ikke engang det er dansk det han har lavet. Jeg synes et viral hit, vi måske Kasper Drømme. Alle på et tidspunkt sagde bare sådan, lad os se hvad det kan. Lad os se hvad den her Pepsi Max, den egentlig kan. Vi tager Kasper Drømme, alle kender ham. Årets sjoveste content creator. Rasmus Wilbridge, no idea. Anne Lille, no idea. Eller hvad gør jeg? Jeg tror måske jeg har set noget af det, jeg har ingen idé. Mathias Bak, no idea. Hav Kamal, yes sir. Dem har jeg set. Hello Sofie, jeg ved jeg heller ikke lige hvem er. Men årets sjoveste content creator. Jeg skulle give den til Hav Kamal. Jeg kender ikke de andre, jeg har dog nok set de andre. Ja. Årets parent influencer. Ja, det ved jeg fandme ikke. Jeg ser jo ikke sådan noget. Altså, jeg er jo ikke mor, jeg er jo ikke far. Altså, fuck skulle jeg vide, hvem det er. Jeg tror ikke engang, jeg følger nogen, der er mor. Jo, jeg følger en. Det er Familie for Bryggen. Det er det eneste. Hvorfor Gecko der ikke? Jeg vil have Familie for Bryggen. Ja, så er jeg stemt på Jenkins. Hey! Årets iværksætter. Altså en, der har en virksomhed ved siden af en, der laver YouTube. Der er IQ Miller med First Grade. Astralis har lige fået noget med First Grade. Lou Living med Igen. Kan ikke helt huske præcis hvad det går ud på. Om det er noget genbrug igen. Det tror jeg det er. Det ved jeg ikke hvordan man siger det. Efternavn Kana Bussensjøen med Kana Kære. Er det Kana Kære? Det må være noget creme. Feed Bistro. Jeg har været inde og spise på en restaurant med Jakob. Den er god. Med Flau Intimates. Ved jeg heller ikke hvad er. Jeg vil sgu sige Jakob, han har sgu braget igennem på YouTube. Han er sgu god. Det mener jeg sgu. Det kan jeg sgu godt lide. Årets gennemførte indhold. Kelly Louise Killjoy. Killjoy? Det er sgu ikke Valorant det her. Det måske blive Bro her. Han er sgu god. Han laver god video. Jeg ved ikke hvem Isabella Alberta er. Den har jeg ikke set før. Men de der andre navn så jeg lige før. Drømme. Jeg ved ikke om det var gennemført. Så sætter bare telefonen i bilen og så filmer han. Og det var det. Så Rasmus Brohave med den års gennemførte, for han har fucking god visuel. Han kan lige skyde med en rigtig vinkel. Han ved lige præcis hvilket kamera han skal bruge. Årets serie. Prisen til årets serie går til skaber med mest populære video eller fotoserie. Ja. Så må vi skulle sige, lad os se hvad det kan. Avlebeskeder har jeg ikke set, og Nordic Class har jeg ingen idé om. Nissedør julekalender. Jeg har slet ikke set julekalenderen. Og hvad kan jeg blive? Det kan du sgu ikke blive ved med at vinde, Rasmus. Den giver jeg sgu til Drømme. Det kan jeg lige så godt sige. Årets gamer. Den er sjov jo. Mærkeligt, jeg ikke står på. Det er meget mærkeligt, jeg ikke står på. Jeg burde faktisk stå lige her. Eller lige her. Maria Watson, gaming. Online-politiet gamer rigtig meget. Rasmus Søndergaard, yes sir. Det bliver sgu min års gamer. Jax er sgu ikke helt en gamer. Der er jo faktisk ikke nogen, der er her ved års gamer, der overhovedet har været pro. Eller noget som helst. Hvor fanden er sådan noget som Versinger, Keen og sådan noget der. De skulle da sådan, de er jo en gamer. Hvor Sigge og mig? Vi gamer sgu da. Det er lidt, det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke, hvad jeg synes. Jeg ved faktisk ikke helt, hvad jeg synes om årets gamer. Der er nogle mennesker, jeg ikke lige sådan ved helt, hvorfor de er. Så meget gamer Marie heller ikke. Og det gør Jax egentlig heller ikke. Han er DJ. Og jeg ved ikke, hvem Ben Duna er. Online-politiet gamer meget, det kan jeg sige. Årets brug af stemme. Sonja. No idea. Natasha Højer. No idea. Vislev-gruppen. Det har jeg set. Det har jeg hørt om. Det synes jeg var meget rørende. Michelle Meyer ved heller ikke noget om Jack-style. Noget at formå at samle 1 million. Det bliver sgu Jax. Det bliver Jax. Årets upcoming. Malle, no idea. Malene, no idea. Fie Rose, no idea. Frederikke, jeg har ingen idé om, hvad noget af det laver. Eller nogen af dem laver. Fie Rose. Lad os lige prøve at søge her hurtigt. Fie Rose. Hvad laver de overhovedet? Fie Rose her. SoMe manager. En brude og en stylist. Ja, okay. Ja, det er godt. Det bliver sgu til Mini. Ham kender jeg. Han har sgu grindet derude på Twitchen. Årets YouTuber. Prisen til årets YouTuber går til den mest kreative, arbejdsomme
Arbejdsomme. Nå, mode og populære YouTuber. Natasha Vind, Morten Mønster, Paluk og Momme, Rasmus Brohave, Guldborg. Okay. Natasha Vind ser jeg ikke, det er meget pige og vlogs. Det kan jeg ikke lige at se. Det ser jeg bare ikke. Morten Mønster ser heller ikke så meget af. Skal være enig, eller Rasmus Brohave og Morten Mønster har da også vundet årets YouTuber før, har de ikke? Det tror jeg. Guldborg eller Paluk. Ej, jeg må sgu sige den til, det er sgu til Paluk og Momme. Det er sådan nogle brothers derovre i Nordjylland. De rejser meget, dem vil jeg sgu gerne give til dem. Jeg har faktisk også set nogle af deres vlogs, hvor de har rejst hen og sådan noget. Det er meget nice. Årets Twitch streamer. Mathias Hjort. 2. Det er 3. Maria Watson. Der er så mange andre. Du var sådan en som for eksempel Sul og sådan noget. De burde være her. Hvorfor? Jeg ved ikke, hvorfor Mathias Hjort er der, to be honest. Og det er ikke engang for hate. Laver Sobaton. Har også lavet noget Sobaton. Altså sådan, ja okay, I livestreamer meget, ikke? Men altså, come on lige. Come on. Det bliver Søndergaard. Søndergaard til hjertet. Søndergaard til benet. Jeg håber Søndergaard han vinder, og så må han lave Svaneflix eller et eller andet. Årets Instagrammer. Jeg ved det ikke. Jeg bruger ikke Instagram så meget. Philip May, Isabella Berte, Alberte Sofie Linde. Er hun Instagrammer? Kan man godt sige, hun er Instagrammer? Hun er også tv-vært. Hello Sofie ved heller ikke er. Det ved jeg heller ikke. Er det ikke Armins gamle eks? Det kan jeg ikke huske. Årets TikToker. Jeg ved det ikke. Årets content creator. Er det det er årets største Simba-pris. Okay. Minigaming Mathias Bak. Det er ligesom alle sammen, der bliver nomineret, eller hvad? Nej, Drømme er her ikke. Hvorfor er sådan en som Drømme her ikke så? Og Philip May er her. Sofie Linde, som er tv-vært nærmest. Isabella Alberte ved jeg heller ikke, hvem er. Hvorfor er sådan en som... Det forstår jeg ikke. Nå. Okay. Lad os lige se her. Minigaming, Mathias Bak, Natasha Højer, Louise Killjoy, Jax Guldborg, Philip May, Sonja, Marie Watson. What? Så Kasper Drømme er her ikke, men Marie Watson er her. Mathias Hjort er her også. Okay, what the fuck? Det ved jeg fandme ikke, hvem det skulle årets content creator skulle være. Hvem fanden skulle det være? Det står mellem Paluk og Momme og Rasmus Søndergaard. God gamle Sønder. Og det bliver sgu Sønder. Sønder han har sgu grindet. Jeg kender Søndergaard mere privat, end jeg gør Paluk og Momme. Det var enten mellem Paluk og Momme eller Sønder. Jeg kender Søndergaard mere privat, end jeg gør en drengene. Men det er enten Søndergaard eller Paluk og Momme. Og hvis det er andre, der vinder, så er det fucking vigtigt. Det mener jeg seriøst. Vi stemmer. Tak fordi jeg så med. Peace.